Her på værkstedet er der 11 mand i sving i dag, og de har 20 biler, der skal igennem. Og så er der et spørgsmål, som er ret interessant at stille her på stedet. Hvornår har du sidst haft en sygedag? Det kan jeg ikke huske. Jeg kan faktisk ikke huske det. Jamen, det har jeg slet ikke haft den tid, jeg har været her. Omkring min konfirmation, tror jeg. Hvordan tror du, det kan være, at I er så lidt syge her på stedet? Det ved jeg da ikke. Vi har det jo godt sammen og sådan lidt. Det er jo en ekstra familie, man kommer ud til, sådan set. Sygefraværet her på værkstedet er ekstremt lavt. De er nede på cirka 1 dag om året per medarbejder. Og en del af forklaringen finder vi herude på kontoret, herude ved Tanja Vodder, som sidder her. De måler medarbejdertilfredsheden på nogle bestemte målepunkter. Selvtillid, optimisme og håb. De målepunkter, som vi ser her på listen, dem kommer de ind på under deres jævnlige medarbejdersamtaler på værkstedet. Og hvis den er grøn, så er det jo godt. Når den er gul, så er der noget, vi skal kigge på. Når den er rød, så skal vi i hvert fald have taget hånd om det. Den vigtigste forklaring på, at sygefraværet er helt i bund, får vi et billede af her i fotoalbummet. Det var bare en sjov tur. Ja, vi er i en virksomhed, hvor medarbejderne tager på udflugter og rejser, og de tager koner, kærester og endda børn med, når de er på tur. Det giver bare noget godt. Og det skaber nogle stærke relationer, og vi kommer tæt på hinanden og på hinandens familier. Det betyder sådan set det hele med, at man har lyst til at komme på arbejde, selvom man har ikke rigtig lyst til at svigte de andre. I oktober var Arbejdstilsynet forbi. Værkstedet fik en grøn smiley. Derfor får I nu en grøn smiley på vores hjemmeside. Og så en særlig bemærkning med på vejen. Hun havde ikke set nogen arbejde med trivselen på den måde før. Ja, det er rigtigt. Dora Jensen her har kørt som tilsynsførende i Arbejdstilsynet i 38 år, og det var hende, der skrev rapporten. For mig at se, er det ikke typisk af en type virksomhed, hvor det er jo en lille virksomhed som et autoværksted her, at de har så meget fokus også på trivselen. Men hvad nu, hvis man er sådan en, der bare godt vil passe sit arbejde, og ikke gider alt det der storfamilie? Er det så sådan nogle folk, der ikke hører til her? Jeg vil ikke sige, at man ikke kan være her, hvis man bare vil passe sig selv, men jeg kan da godt forestille mig, at det kan være svært. Nu har du været på rigtig mange arbejdspladser. Ja, det har jeg. Vil du sige, at det, som de gør herinde, det er også noget, man kunne gøre andre steder? Ja, det er det. Helt klart. Det kan man. Ja, for opskriften her på stedet er egentlig ret simpel. Det lave sygefravær handler om sammenhold. Jeg elsker at komme og arbejde hver dag. Og de drenge, der er hernede, og jeg er piger og hunder, og de biler, vi arbejder med, og det er en fornøjelse.